Hej, velkommen til Phnom Penh. Jeg hedder Sara, og jeg er missionær for LM, og til hverdags arbejder jeg her på Daughters of Cambodia. Kom med indenfor. Ja. Jamen, det her det er Daughters of Cambodia's Visitor Center, som er en butik, vi har her i byen, hvor vi sælger de produkter, som kvinderne, der er ansat her, de laver. Og de kvinder, som er ansat, det er kvinder, som er kommet ud af sexindustrien, og som nu har fået tilbudt at få et andet slags arbejde. Så vi har flere værksteder, hvor de lærer at sy eller lave smykker, lave tryk på stof og på træ. Og så har vi også en lille afdeling for mænd, som også har været en del af sexindustrien, som laver vores træprodukter. Når kvinderne kommer til Daughters, så får de arbejde her, og det er en arbejdsplads. Det er ikke et shelter, altså, så det er ikke de bliver ikke taget ud af deres nærmiljø og reddet ind på et safe house. Men de får lov at blive i det miljø, som de egentlig er vant til, og de kommer fra. Og så får de en arbejdsplads her. Og lige pludselig kan de forsørge deres familie med en indkomst, som de har tjent ved et almindeligt arbejde. Og det er noget af det, som også er tanken med, at det er med til at opbygge det selvværd og den værdi, de har, at de kan faktisk godt have et almindeligt arbejde, og de kan godt forsørge og tjene penge, uden det behøver at være en del af sexindustrien. Og det er også med til at sætte dem fri. Og hele Daughters' arbejde går også ud på at også udruste dem til så at kunne begå sig i det miljø, som de er. Og det er en del af de life skills workshops, som jeg underviser i, at de kan vokse i deres selvværd, og at de kan begå sig i det miljø, som de er vant til at komme fra. Så får de også andre muligheder. Der er et socialrådgiverteam, som altid står klar til at guide dem, hvis de har nogle problemer. Og der er også mulighed for at finde medicinsk hjælp. Det er også muligt for kvinderne at få passet deres børn. Vi har en vuggestue, børnehave, daycare, hvor LM's udsendte volontører også hjælper til. Daycare har lidt forskellige børn, og målgruppen er meget bred, fordi at det er kvinderne, der arbejder her, der får lov til at få deres børn passet, imens de er på arbejde. Så kvinderne de tager sig selv og deres børn i frokostpausen, men ellers så står også volontør til rådighed for at passe dem, når de arbejder. Vi har mange forskellige volontøropgaver, men vi er blandt andet med til at fastholde kvinderne i at lære engelsk, fordi vi underviser dem, og det er en gave at få lov til at undervise kvinderne. De er så glade og taknemmelige for, at vi er her, og de vil bare gerne lære mere, så det er meget sådan teacher, go, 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 når vi underviser dem, og så fortsætter man bare, og det er fantastisk at være en del af. Alt Daughters arbejde er bygget på, at Gud elsker hver eneste menneske, og hver eneste menneske er værdifuld. Og det er fantastisk også at høre de vidnesbyrd, der kommer, at der er virkelig nogen, som oplever mirakler, og nogen, som oplever, at Gud tager sig af dem og af deres familiemedlemmer. Vi håber selvfølgelig også på jeres opbakning økonomisk, og også forbøn. Virkelig, virkelig vigtigt.